Velkommen til Point Taken. Dine værter er Luna, Flint og Brian. Hej og velkommen til Point Taken. Mit navn er Brian, og ved min side, virtuelt set, har jeg selvfølgelig Luna og Flint som vanligt. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej. Sidste gang, der fik vi at vide på vores podcast, i øvrigt, inden jeg ligesom kommer for meget i gang med at fortælle, hvad vi fik at vide, så vil jeg gerne lige sige tusind tak for opbakningen derude. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at der ville være så mange folk, der rent faktisk ville give det en chance, det her format, og at der ikke var så mange, der rent faktisk også tog det seriøst. Der kom nogle fornuftige kommentarer på det. Tak for det. Det var pissepænt, det er. Når det så er sagt, så fik vi også lidt, vi fik et par kritikpunkter i kommentarfeltet inde på YouTube. Og det gik på, at vi måske var sprunget lidt voldsomt ud i det, og måske var det fjollet at lægge det her podcastværk på YouTube. Så det har vi lyttet til, og derfor så prøver vi ligesom at gå lidt mere glidende ind i emnet den her gang. Og derudover så er jeg også i gang med at prøve at få podcasten på. Altså, den ligger på SoundCloud, men der kan I bare søge på Brian from Denmark, eller så ligger der link ned i beskrivelsen. Alt afhængig af, hvor I hører eller ser det her, så burde I kunne finde frem til information. Ellers er der bare søge på Brian from Denmark, så burde det poppe op ligegyldigt, hvor fanden I søger på det henne. Men de burde komme på, det ligger på SoundCloud, det burde komme på iTunes, så vi håber på, at det også kommer på Spotify, plus det ligger på YouTube. Så det burde være muligt at høre det, hvorinde man så har lyst til at høre det, og på den måde, man har lyst til at høre det. Når det så er sagt, så er dagens emne børneopdragelse. Og vi har snakket lidt om, hvordan vi ligesom sådan skulle gribe det her emne lidt an. Så vi har prøvet at finde en vinkel på det, men vi tænkte sådan, at måske ville det være en god måde at starte på, ved at vi lige sådan fortalte lidt om, hvordan vi sådan selv var blevet opdraget som børn. Og det ved jeg ikke, om der er en af jer, der måske havde lyst til at starte. Jeg kan godt tage den. Fyr. Jamen, så synes jeg egentlig, at min opdragelse var ganske fin. Jeg er sådan lidt fra en kernefamilie, som man så kan sige det. Begge mine forældre er stadig sammen. Jeg er død, så jeg er ikke været ude for noget skilsmisse. Jeg skal frem og tilbage eller noget. Så. Men jeg tror, grunden til, at min opdragelse virkede ret godt, var, at rollerne var godt fordelt. Altså, min far er meget den autoritære type. Eller var, i hvert fald. Hvor min mor, hun er sådan nok mere den der snak med en på deres niveau, hvis man kan sige det sådan. Giver det mening? Så hun er en blød mor? Ja. Ja. Det tror jeg tror, det der teamwork der, det fungerer sgu meget. Så din far var sådan, du ved, ham, der lavede skideballerne, og mor var hende, der trøstede, eller hvordan? Altså, jeg fik da også skideballer af min mor, det er ikke sådan, men jeg synes, mit far, han var sådan mere sådan klassisk autoritær type, hvis du ved, hvad jeg mener. Han er old school. Ja, sådan en mere traditionel kønsroller, er vi ude i måske. Er det der, mener? Kan man sige det sådan? Det er bare sådan, at folk lige får en forståelse af, hvad der vi snakker om. Ja. Jamen, det tror jeg. Altså, det kan man sige historisk set, eller historisk set. Men ser vi tilbage i tiden, så var det jo meget sådan, faren var den der, og moren var den der, nej, hvis du forstår, hvad jeg mener. Hvad med dig, Emina? Var din far også, og var din mor? Altså, jeg er jo enebarn, der er blevet opdraget af en mor, der er pædagog, og en far, der er eller en stedfar, der er psykolog. Så det har været sådan en rimelig, eller et forsøg på en eksemplarisk pædagogisk opvækst, hvor jeg sådan er blevet opfordret meget til at være kreativ og sådan noget med at få trælegetøj i fødselsdagsgave. Og jeg måtte ikke få en babyborn, fordi at, jeg skulle ikke indoktrineres til kønsnormer og sådan noget. Ja, så men det er noget, som der har, altså det virkelig har påvirket mig til at blive en person, der hviler meget i den jeg er. Så det som voksen er det noget, jeg sætter meget pris på, det jeg har fået med. Må jeg lige hurtigt spørge ind til det? Ja, selvfølgelig. Du siger det her med, at det faktum, at du sådan ligesom ikke bliver puttet i en kønsnorm, altså du ikke bliver puttet i den typiske pigekasse. Og det mener du, det har gjort, at du ligesom føler, du hviler mere af dig selv. Tror du ikke, at du ville hvile i dig selv, hvis du var blevet puttet i en pigekasse? Det har jeg også nogle gange tænkt over, om det sådan er egentlig, om den, altså jeg kan godt sådan føle mig sådan lidt androgyn, hvis I kender det ord. Mm. Altså det betyder, at man er sådan lidt, at man kan både være sådan lidt drengeagtig og lidt pigeagtig, samtidig med, at man er en pige. Og det har nok noget at gøre med, at jeg har fået den opdragelse, hvor jeg sådan har
fået meget lov til selv at vælge, hvem jeg vil være, kan man sige. Og der har jeg nogle gange tænkt over, hvis nu jeg bare havde fået lov til at blive proppet ind i en prinsesse rolle med med alle de dukker, jeg gerne ville have, og alle de lyserøde ting. Ej, jeg fik også mange dukker og lyserøde ting, så det skal heller ikke lyde, som om mine forældre var sådan totalt virkelig. Det var ikke på den måde. Men altså, om det måske havde været nemmere for mig, bare at slavisk følge den der. Fordi det er da en udfordring, ikke at være den typiske pige nogle gange. Jeg tror sådan set, at det lyder meget interessant det der, og jeg tror også, at det er en ganske fin måde at opdrage folk på, men det må eddermame have været nederen lige på tidspunktet som barn at få det der trælegetøj, tænker jeg lidt. Det har været svært skuffet i hvert fald. Ej, det var lige sådan, fordi jeg ønskede mig sådan et, jeg ved ikke om I kan huske, der var det der Kalaha-spil, som de har det også stadigvæk i fritidsordningerne, som er sådan et, det er sådan et orange plastik Kalaha, og som er sådan nogle brune kugler. Og det spillede vi rigtig meget op i SFO'en, og det ville jeg helt vildt gerne have derhjemme. Og så mine forældre, de gik fandme ud og købte det i træ. Og det blev aldrig brugt. Og det var sådan lige så snart, jeg åbnede det op, så min mor hun kiggede bare på mit sted, og var sådan, hvorfor købte vi det også i træ? Altså, ej, der gik vi sgu også over stregen, altså. Okay, så kan jeg fortælle lidt om min opvækst. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg sådan lidt kommer fra... Jeg tror, jeg har haft lidt en dårlig barndom. Altså, min mor, hun gjorde, hvad hun kunne. Jeg er barn af en enlig mor, basically. Min far, han var der de første par år af mit liv, og så var han væk. Min mor, hun var alene med tre børn, og arbejdede 2-3 jobs nogle gange, og der var lange tidspunkter, hvor vi stort set ikke så hende, hvor vi egentlig... Der gik sådan lidt fluerne sær i den derhjemme, hvor vi børn måtte finde ud af at få det til at fungere, fordi hun kunne ikke få det til at fungere, fordi hun ikke var hjemme. Altså, så hun kunne ikke ordne ting, så min søster, hun tog ret meget ansvar på. Min søster, hun er 6 år ældre end mig, og min storebror, han er 5 år ældre end mig, eller også de 6 og 7 år ældre end mig. Det, sådan, det varierer lidt, det kommer an på, hvad for tidspunkt på året, man kigger på det. Men de er de der 5-6 år ældre end mig, de to. Og jeg var så, rosinen i pølseenden, som var ham, som der sådan lidt mere eller mindre fik lov til at... Ja, lidt at gøre, hvad jeg havde lyst til, men ikke på sådan en forkælet måde, for vi havde ikke rigtig noget... Altså, vi var en ret, hvad skal man kalde det, fattig lyder forkert, når man sådan tænker på, at der findes folk ude i verden, der sådan samler mad op af skraldespand og så videre, men vi havde ingenting. Jeg har aldrig været på en ferie som sådan med min mor og min søskende, fordi det var der ikke penge til, så når vi havde sommerferie fra skolen, så var vi derhjemme, og så fik vi lov til at smække et telt op ude i haven for eksempel, eller så skulle vi, skulle forskellige ting derhjemme. Altså tingene var meget sådan baseret hjemmefra. Og sådan, så vores barndom... Min barndom var sådan relativt hård, fordi min mor hun havde også nogle... hun havde haft nogle mænd inde i sit liv, som havde været nogle ret destruktive typer for vores familieliv. Så jeg har haft sådan lidt en skod opvækst, kan man sige. Der vil jeg gerne lige komme ind med noget her. Fordi nu siger du det der med, at I ikke havde så meget at gøre med, kan man sige... Og der, altså personligt, der manglede jeg sgu aldrig noget som barn. Jeg var nok lidt forkælet. Så det synes jeg egentlig er sådan lidt interessant. Altså, jeg kan vide, om det har en indflydelse på, hvordan vi bliver som voksne. Men jeg kunne godt tænke mig, hvad med dig, Gimen? Nu ved jeg, du fik et træk af det her spil, så du kunne da godt lyde lidt forkælet, måske. Altså, jeg var ikke forkælet sådan rent materielt. Der fik jeg sådan, hvad jeg havde brug for, men jeg synes, jeg har været... meget forkælet af min mor, sådan rent opmærksomhedsmæssigt, også fordi jeg er enebarn. Hun har været meget om mig. Og hvordan det har påvirket mig som voksen, det er en længere snak. Jeg tror også, det er en ret dyb proces, man skal ind i, hvis man skal til at sige, det her for mig, det der skete for mig som barn, har gjort det her ved mig i dag. Fordi vi er jo alle sammen, altså det, du ved, man snakker om, hvad er kultur, og hvad er arv? Altså, hvad har du arvet rent
biologisk fra dine forældre, hvad siger dine gener, du er disponeret for, og hvad siger din opvækst og de ting, du har omgået, de mennesker, du har omgået, de ting, du har oplevet. Alle de her ting spiller jo ind i et eller andet udstrækning. Der er forskellige retninger, der siger, at noget betyder mere end andet osv., men at alle kan blive enige om, at de to ting, arv og miljø, de i hvert fald har haft, i en eller anden udstrækning har haft ret meget indflydelse hver især, og også kombineret. Så jeg tror ikke, man sådan kan sige, at det der gjorde, at jeg gør sådan her i dag, medmindre man er igennem en eller anden længere, ret dybtegående psykologisk proces i hvert fald. Jamen, det tror jeg, du har ret i. Altså, vi kan jo altid spekulere på hvad der i vores barndom kunne have tunget os ind i en eller anden retning. Ja, lige præcis. Men ja, lige præcis. Altså, hvis man skal ind i virkelig dybden, så skal vi jo ud i en hel redegørelse, og det er der stadig ikke tid. Det er også fjollet, når man har det godt, så der er ingen grund til at gøre alt for meget amok over det. Altså personligt, det har ikke noget med emnet her at gøre, men personligt så bruger jeg ret meget af min fritid, af den tid, jeg ikke laver ting på nettet, og ikke er i kontakt med folk på nettet, og ikke svarer på mails, det bruger jeg på selvudvikling, og det lyder i og også fornemt, men basalt set, så handler det egentlig bare om, at jeg sætter mig ned, glor ud vinduet, eller går en tur ned til vandet, og stikker fødderne i vandet, og kobler fra, og slår min hjerne fra, og så spekulerer jeg over de ting, der har gjort mig ked af det i en periode, du ved, og så prøver jeg at finde ud af, hvorfor fungerer det på den måde, og hvad gør det ved mig, og hvordan har jeg det, når sådan og sådan og sådan, du ved, en hel masse lort. Og det, jeg føler i hvert fald, at det har gjort mere for, hvem jeg er i dag, end noget som helst, der ligger forud. Men det er vel lidt en snak til en anden dag, det der. Det er det i hvert fald. Det var sådan lidt om os. Skal vi prøve at tage hul på dagens emne? Yes. Vi kan komme lidt i dybden med det, og vi kommer helt sikkert ud på nogle sidespor, men det er sådan, vi er jo. Det er sådan, vi fungerer. Og vi kan jo ikke komme 100% i dybden med det, men vi kan i hvert fald tage en snak om det, og så hvis vi kan inspirere nogle andre folk til at tage en snak om det der, eller hvis I har lyst til at kommentere på det, så skal vi velkommen til at fyre os en mail, eller I skal være velkommen til at kommentere i den udstrækning, I kan på de platforme, vi nu kommer ud på. Jeg tænker på, at vi kunne starte med, fordi nu har der været meget her for nylig i medierne omkring børne- og socialminister Maja Mercado, som mere eller mindre har givet udtryk for, at politikerne de skal ind og hjælpe folk med at opdrage måske på deres børn. Hvad siger I til det? På hvilket grundlag har det været op? Det har jeg overhovedet ikke hørt om. Altså, jeg følger ikke med i hvad der foregår ude i verden, basalt set, fordi jeg bliver ked af det, når jeg hører om, hvor onde folk er ved hinanden. Jamen, kan jeg godt følge dig. Jamen, jeg ved egentlig ikke, hvad det er kommet af som sådan. Jeg har ikke fulgt med helt fra start af, men jeg kan se, der har været meget snak. Og det, jeg sådan, stusser mest over, det er sådan, jamen, er det virkelig politikernes opgave at skulle komme ind på, hvordan vi opdrager vores børn? Så det vil sige, at politikerne, altså det er sådan noget med, at der skal lovgives, eller hvordan kan man, jeg forstår ikke. Altså jeg kan se, at hun har lavet nogle handleplaner, som de mener kan hjælpe os med at opdrage børn. Men det, som jeg sådan hæfter mig lidt ved, det er sådan lidt, jamen er det politikernes opgave at hjælpe os med at opdrage børn? Er det ikke sådan lidt vores opgave, og kun vores opgave? Jeg synes, det er meget skræmmende, hvis staten skal til at ind og have indflydelse på, hvordan vi opdrager vores børn. Helt enig. Fuldstændig enig. Og det er sagt fuldstændig, helt uden for min generelle politiske holdning. Men altså, hvordan man opdrager sine børn, altså vi kan godt blive enige om, at staten skal kunne gå ind og hjælpe børnene med at trives, hvis de ikke gør det. Men at skulle lovgive omkring opdragelse, det synes jeg er en lidt skræmmende tanke. Jeg tror som sådan heller ikke, hvis der er lovgivning. Men jeg kan godt følge jer i, at de, altså jeg synes heller ikke personligt, at de skal blande sig for meget, hvis man kan sige det sådan. Jeg er enig med Gemina i, at det er helt, jeg synes det er fedt, at de kan give nogle værktøjer. Altså de kan give forældre nogle værktøjer til at hjælpe deres børn. Hvis du for eksempel har et barn, der har det lidt svært og sådan noget der, jamen altså hvis du kan få noget værktøj, der kan gøre, at de kan trives lidt bedre, det kan være, at de får en støttepædagog, måske så meget sagt, ikke? Men at de får noget hjælp i børnehave, skole, whatever de nu går i. Det synes jeg er helt okay, men det er sådan lidt,
Altså, er det sådan en hårfin grænse, vi snakker om, som man skal være lidt påpasselig med? Det, jeg er mest spændt på i alt det her, det, altså, har du noget på, altså, hvad der er blevet sagt? Hvad der er blevet sagt fra politikers side? Altså, med hensyn til, altså, hvad kunne det være, for eksempel? For jeg er helt blank på, hvad det skulle være, en politiker eller en regering eller en instans skal ind og blande sig i, medmindre vi snakker, at barnet lever under dårlige forhold osv., og du ved, at det er skadeligt for barnet, så kan jeg ikke se, hvad fanden de skal blande sig i, hvordan folk opdrager deres børn. Altså, jeg har en liste her med 10 forslag til deres handleplaner. Ja, prøv at fyre den op. Det kunne være meget interessant. Som er fokuseret ind på 13 forskellige områder. Det første er, at der skal laves et dannelseseftersyn af dagtilbud og skoler. Nummer to er, at der skal føres en mere progressiv familiepolitik. Nummer tre, der skal styrket fokus på de fagprofessionelle roller i forhold til opdragelse af forældre og samarbejde. 4. Styrket rådgivende og vejledning om opdragelse. 5. Forældre skal have nemmere adgang til konkret viden. 6. Obligatorisk forventningsafstemning mellem dagtilbud, skole og hjem. Nummer 7. Obligatorisk børnehave hjemsamtale. 8. Viden om og metoder til inddragelse af forældre til at forme værdierne i dagtilbud og skoler. Nummer 9. Styrket forskning samt indsamling og formidling af viden om digitale medier. Nummer 10. Ekspertråd om digitale medier. Det er sådan lige de 10, som er lagt ud til handleplaner. Hvad synes I om det? Jeg kan meget godt lide de to sidste der om øget forskning om digitale medier og så videre, fordi det er noget, jeg synes, der mangler at blive sat ind på i forhold til de lidt større børn. Men det andet er jo simpelthen bare en udvidelse af de regler, vi pædagoger arbejder inden for i forvejen. Ja, jeg skulle lige til at sige, det lyder lidt som om, at det egentlig bare er det samme, som der allerede er i værk. Altså for eksempel med børnehave hjem samtalerne, det er en ting, der allerede er på plads. At de skal føre en mere progressiv politik, det synes jeg lyder sådan lidt, det er politikersnak i mine ører. Det er meget nemt at sige, og meget fint at sige, men hvad betyder det? Og så, ja, altså umiddelbart så synes jeg, det lyder ikke som om det er sådan noget, sådan decideret indgribende i folks hverdag, umiddelbart, så, I don't know. Nej, det tror jeg heller ikke, det er. Altså, ud fra de her handleplaner, så lyder det jo ikke som noget, der sådan, at vi kommer simpelthen nærmest ind i dit hjem, og skal fortælle dig, hvordan du skal gøre det. Men jeg mener bare sådan lidt, er der en grænse, hvor de ligesom balancerer på, hvor man kan sige, jamen, hvor tæt er de på at træde over folks personlige grænser, tror jeg? Altså, vi kunne måske gøre det, at vi satte et tankeeksperiment op, og så sagde, hvornår ville det være okay, at regeringen går ind og decideret hjælper til med at opdrage på børnene, hvor der ikke er tale om dårlige kår og at barnets tarv egentlig ikke er som sådan udsat. Ville man for eksempel, hvis nu forældrene var nazister, ville man så kunne argumentere for, at regeringen eller en anden instans, af en eller anden social instans, skal sætte ind og hjælpe børnene til at se, at det måske ikke er den mest hensigtsmæssige vej at tage, eller er det folks eget valg at opdrage deres børn på den måde? Altså, på den ene side, så kan jeg godt, altså med det samme folk, de er uenige med mig, så vil jeg gerne have, at de ændrer mening. Så når folk de ikke deler min holdning, vil jeg gerne have, at der bliver gjort noget med det samme folk, de er enige med mig, så synes jeg, at det er fint, de må gerne fortsætte. Så på den ene side, så synes jeg, det kunne være fint, hvis man gjorde det, men på den anden side, så er sådan lidt, nej, fordi hvad så når der sidder nogle folk og bestemmer, som jeg overhovedet ikke er enig med, og så skal de jo til at beslutte, ja, det er et fjollet tankeeksperiment, men jeg synes måske bare mere, at jeg ved ikke. Altså, så længe de ikke går ind og fucker med folk i deres privatliv, og skal til at, du ved, lave check hjemme og sådan noget, hvordan opdrager du dine børn og sådan noget, så synes jeg, det er lidt fjollet, I guess. Samtidig kan jeg også godt se, at nogle gange, ja, altså i de situationer, hvor børn decideret bliver tabt på gulvet, altså ikke bogstaveligt talt, men billedligt talt, altså hvor forældrene ikke er gode nok for dem, tror jeg måske, det kunne være meget godt, hvis man havde en eller anden måde, man kunne gå ind og hjælpe dem på, også selvom de ikke beder om det. Så kan man jo så diskutere, hvad er opdragelse? Fordi selvom forældrene er nazister, kan man jo sige, det er jo stadigvæk en opdragelse. Altså, vi kan godt blive enige om, det måske ikke er en
socialt accepteret opdragelse. Men det er jo trods alt stadig en opdragelse. Hvad tænker du, hvad jeg mener? Luna, undskyld. Ja, ja, helt ærlig. Nej. Jeg tænker bare, at det der, hun var inde på dengang, jeg tror mere, det er sådan en udvidelse af det, som at det sagde jeg også før, men som man i institutionerne allerede arbejder ud efter, som er sådan det her med, at jamen, som det er nu, så skal man faktisk næsten på en måde lidt bestå vuggestuen for at komme op i børnehaven. Og så skal man bestå børnehaven for at komme op i skolen. Så børnene bliver faktisk allerede nu målt på sådan nogle opdragelsesting. Sådan noget om de kan... sådan nogle basale ting, som man har vurderet, at man skal kunne, når man er færdig med vuggestuen, såsom at tale nogenlunde, for eksempel. Mm. Og måske at kunne tælle til 5 eller et eller andet. Jeg kan ikke lige huske det vel. Men man bliver allerede målt nu på de her opdragelsesting. Men der kunne jeg så godt tænke mig, måske, at vi kigger lidt på, fordi det, du siger der med, at man skal bestå nogle ting, og de skal have nogle færdigheder, som gør, at de kan komme videre, så kan man så begynde at se på, jamen, hvem er det, der skal give dem de færdigheder her? Er det kun forældrene? Eller skal vi også som mennesker nærmest gå ud fra, at pædagoger er en vigtig grundsten i opdragelsen, at det er lige så meget på dem, som det er på forældrene? Jamen, det er jo det, pædagogerne laver jo. Det er jo at sørge for, at børnene kan de ting. Det er jo det, de arbejder med. Men hvad synes I? Er det deres, altså, burde det være deres opgave i den forstand, eller mener I, at det er fra forældrenes side af, at det største er en opdragelse skal komme? Det kan jo aldrig være pædagogerne alene, men det tror jeg også er de færreste forældre, der har lyst til, at det skal være. Ja, jo, men samtidig så synes jeg også bare, at det er lidt lugter af, at der i samfundet i dag, i hvert fald i dagens Danmark, er lidt en holdning til pædagoger og lærere, som lidt går i retning af, hey, vi betaler for den her institutionsplads, så har I bare taget det her opdragelse, fordi når vi kommer hjem fra arbejde, så magter vi ikke det her, så skal der altså bare være ro på, der skal være styr på tingene, vi skal ud og handle, så skal vi have lavet mad, og så skal de i seng, og der skal ikke være nogen konflikter. Det må de tage sig af i børnehaven, fordi vi har simpelthen ikke tid til det. Vi kører karriere-ræs, vi har ikke tid til det her pis. Og det synes jeg personligt er forkert. Jeg synes, at det er forældrenes absolut vigtigste opgave overhovedet. I det sekund, du vælger at sætte liv i verden, så vælger du også at tage dig af det liv, og gøre alt, hvad du kan for, at det liv får så godt et liv som overhovedet muligt. Altså, jeg ved ikke om... det jeg gør personligt, det, jeg har sådan, du ved, tit når folk lige sådan spørger sådan, Brine, fordi altså, jeg har jo 2 børn, så de her, der ikke ved det. Jeg har en søn på 4 og en datter på 10. Og folk, de har tit sådan spurgt, Brine, hvordan opdrager du dine børn og sådan noget der? Og så siger jeg har et kerneprincip i min opdragelse med mine børn, og det er respekt. Og det er ikke respekt på den der måde, som mange folk opfatter det, hvor du skal fandme tage i loven, bla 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 og sådan noget der. Det er respekt for sig selv. Det er respekt over for andre mennesker, og så er det respekt for tid, penge og værdi. Altså det er respekt for, at ting og tid har en værdi, så du ved, du er her. Du har, altså fordi jeg er den opfattelse, at man har kun ét liv, så vi skal få det bedste ud af det her liv. Så derfor, så, du ved, jeg prøver sådan ligesom at opdrage mine børn til, at de skal respektere autoriteter, de skal respektere forældrene selvfølgelig, de skal respektere andre børn, og de skal, det absolut vigtigste i det her, det er, at de skal respektere sig selv. Fordi hvis min datter, hun ikke respekterer sig selv, så kan hun ende i noget rigtig lort, lige så vel som min søn kan. Hvis vi sådan ser på det sådan traditionelt set, og nu er jeg ikke nogen ekspert på det her område overhovedet, men hvis vi ser på det sådan lidt på en måde, som alle folk sådan godt kan gennemskue, så har piger, hvis de har tendens til ikke at respektere sig selv, at så havner de i nogle situationer med nogle mænd, der ikke behandler dem eller ikke respekterer dem særlig godt, og fyre generelt set, hvis de ikke respekterer sig selv, så ender i et eller andet stofmisbrug eller et eller andet lignende, du ved, et eller andet dumt. Og min primære opgave som far, det er at lære mine børn at respektere sig selv først og fremmest, fordi når de respekterer sig selv, så tror jeg også, at respekten for andre kommer helt af sig selv. Det er faktisk meget interessant lige at høre, hvordan du gør. Du er den eneste af os, der har børn, så på det punkt er du jo lidt bedre vidende end os, kunne man jo mene. Men det er sjovt, du siger der, men så er der jo de her, nu kan jeg se, Psykiatrifonden har lavet en guideline til opdragelse, hvor de siger, jamen altså, der er 3 måder at opdrage dine børn på. Der er den autoritære,
Der er laissez-faire, eller laissez-faire, undskyld. Og så er der den autoritative, som er sådan en kombi. Og der kan man sige, hvad synes I om de her typer her? Hvad synes I om laissez-faire, for eksempel, som er meget populær i dagens samfund? Nå, også i dag. Altså, laissez-faire var jo en pædagogisk retning i 90'erne, ja, som næsten blev brugt konsekvent. Var det ikke også fra 80'erne? Jeg synes, at mine pædagoger, det var meget laissez-faire. Ja, det var nok mere sådan slut 80'erne, midten af 90'erne-agtigt, når du siger det. Fordi altså sådan som jeg har ikke færdiggjort en pædagoguddannelse, men jeg har taget ret meget om pædagoguddannelse. Det jeg ved om laissez-faire kan koges ned til en sætning. Det er den her med, barnet kommer hen, spørger pædagogen, hvad er klokken? Pædagogen kigger på barnet og siger, hvad synes du klokken er? Og personligt er jeg ikke skide meget til den måde at opdrage på. Jeg tror jeg er mere autoritær, men jeg er ikke kun autoritær. Jeg giver selvfølgelig også mine børn plads. Du er den autoritativ. Den der gyldne mellem mig. Ja, det vil jeg tro. Jeg ved det ikke. Altså, med Marie, min store pige der, hun, jeg fik tit at vide af folk omkring mig. Min mor for eksempel, hun var ikke altid lige tilfreds med min måde at opdrage Marie på. Hun sagde, Brian, du er alt for hård. Og jeg sagde, jeg er ikke for hård, for jeg stiller krav til Marie, som hun er i stand til at opfylde. Jeg har en super klog pige, hun er vanvittigt intelligent, og derfor kan jeg godt stille nogle krav til hende. Jeg stiller ikke urimelige krav til hende. Hun får stadigvæk lov til at være et barn, men jeg forventer, at når hun er i stand til at forstå ting på det her niveau, at så kan jeg godt tale til hende på det niveau, og derfor kan jeg godt forvente ting af hende på det her niveau. Andre ting kunne hun selvfølgelig ikke på lige så højt niveau, men der var hun mere sådan aldersvarende, så der prøvede jeg sådan at køre det på den måde. Men jeg fik tit at vide, hold kæft, Brian, du er simpelthen for hård ved hende. Og så gik der 5 år, og så sagde min mor, okay, nu forstår jeg godt, hvad du mente med det. Fordi, nu skal jeg ikke hænge nogen ud, men vi havde ligesom, man har set andre eksempler med andre børn, som måske godt kunne have brugt en lidt mere stringent måde at gøre tingene på. En lidt mere kæft, trit og retning approach til nogle ting. Ja. Det kan jeg sige. Nej, undskyld, give mig nu. Fyr den vej. Nå ja, men altså, det jeg vil sige, det var, at børn har jo brug for rammer. Mm. For at de kan, dem kan de jo ikke selv finde ud af at lave, ligesom vi voksne kan. Så, altså, nu ved jeg ikke, når du siger, at du er hård, det kan jo være mange forskellige ting. Altså, jeg tror ikke, jeg var hård. Altså, forstår mig ret. Men jeg sat krav, og jeg sat min krav ud fra hendes udviklingstrin. Altså, hvor er hun? Hvad kan hun? Hvad kan jeg forvente af hende? Og så er det der, jeg sætter min krav. Det var ikke sådan, at jeg satte sådan en urimelig krav. Jeg plejer altså at sige, at altså, noget af den største, vigtigste form for kærlighed, man også kan give til sine børn, det er at sige nej til dem. Mm, helt enig. Fordi det er også en måde, at de kan mærke, at kærligheden, den er der. Altså, det er ikke ens betydning med, at man skal få alt, hvad man peger på. Man kan godt møde modstand, uden at det skal vælte verden. Så må man bare komme videre. Man ser jo også nogle børn, som føler, som opfører sig i hvert fald, som om, jeg har arbejdet i nogle institutioner, bare lige til info. Jeg har arbejdet i noget SFO, jeg har arbejdet i noget børnehaver, og jeg har arbejdet på et center for unge med psykiske og sociale problemer. Så jeg har sådan været lidt inde over nogle forskellige aspekter her, og jeg synes, jeg sådan har kunne se lidt, hvem der ikke rigtig har fået stillet krav, at de har lidt en tilgang til omverdenen, som om, at den skylder dem noget, og som om, at hvis jeg nu bare ser tilpas trist ud, så får jeg min vilje på et tidspunkt. Men det er bare desværre ikke sådan, livet fungerer. Altså, livet er en hård dame, som du er nødt til at respektere, fordi ellers så kunne du sgu ind i nogle alvorlige problemer. Og jeg er lidt ked af at se, at mange børn og unge, de sådan lidt går i sådan en boble, hvor de forventer, at alting bliver serveret for dem, hvis de bare ser sur nok ud eller et eller andet. Men den her psykolog har en udtalelse omkring det med laissez-faire forældre, som er, børn har jo ingen erfaring med sig fra fødslen, så når der ingen regler eller struktur er, skal de bruge energi på at regne ud, hvordan reglerne er, og det gør dem ængstige og bekymrede. De skal hele tiden lede efter grænser, der ikke er der. Hvordan er det noget, I er enige i den udtalelse? Ja. Jamen, det er jo lige netop det,
jeg mener, når jeg siger, at børn har brug for rammer. Mm. Det er lige præcis det der. Men den her psykolog udtaler jo så også, at alle laissez-faire-forældrene typisk er forældre, der er konfliktsky, og synes, det er ubehageligt at skulle sætte grænser. At det lyder altså som et problem, tænker jeg. Det tror jeg helt, jeg tror 100% det er et problem. Jeg tror, det er et kæmpe stort problem. Og det er jo også, hvis vi går ned i, altså hvis vi går ned i Kvickly og skal handle fredag eftermiddag, når folk er fri fra arbejde, så oplever vi jo gang på gang børn, der smider sig på jorden og skriger, fordi de vil gerne have den her, det her stykke slik, eller det her legetøj, eller hvad fanden vi er. Og de får det kraftedeme. Og altså, personligt, så mine børn, de ved, at hvis de spørger, om de må få noget, fordi selvfølgelig spørger de om det, de er jo børn for fanden. Hvis de spørger, om de må få noget, og jeg siger nej, så ved de, at så er der ingen jordisk chance for at få det, uanset hvad der sker. Marie, hun prøvede som 3-årig hele turen med at smide sig på gulvet nede i, det var i Rema, i Skive. Smidte hun sig på gulvet og begyndte at skrige, så smed jeg mig ned lige ved siden af hende, og jeg skreg endnu højere, end hun gjorde, og hun synes det var så pinligt, at tykke far, han lå der og skreg som et spædbarn. Og der, vi blev også kigget på af hele butikken, og folk syntes, at det var mærkeligt, du ved. Men jeg kiggede rundt, og jeg så et par forældre, der nikkede til mig og smilede som i, sådan. Og det havde jeg da sgu egentlig ret optur over. Og det virkede, fordi mine unger, de har lært, hvis faren siger nej, så kan jeg lige så godt lade mig at spørge igen. Storm, han er lige nu, der er han 4 år gammel, så han prøver lidt, du ved. Men det er ikke på sådan en træls måde. Han spørger et par gange, men det er fordi, at det skal han gøre som en 4-årig dreng for fanden. Så skal han lige se, om virker det eller virker det ikke, du ved. Men altså, det er ikke noget, at han bliver sur, fornærmet og skriger, hvis han ikke får sin vilje. Og jeg synes bare, ja, det er super vigtigt for mig, at børn forstår et nej, når de får det. Der kunne jeg godt tænke mig lige at spørge dig på en, så lukker du den så også, når du siger nej? Ja. Eller har du haft situationer, hvor du lige sådan tager 2 minutter, måske tænker over det, så tænker jeg, okay, det kan sgu egentlig godt være, at de skal have lov til det alligevel. Jeg har prøvet at sige nej til noget, hvor jeg egentlig ombestemte mig bagefter. Men så fordi jeg havde sagt nej, så holdt jeg ved mit nej, men så fik de det så dagen efter i stedet for. Så sagde jeg, prøv at høre her, du var skidegod i går, da jeg sagde nej, der begyndte du ikke at skabe dig noget som helst, og derfor får du det i dag. Så du vender det til noget positivt? Ja. Jeg har tit selv tænkt over, når jeg har set, altså det er jo ikke noget fremmed, det der med, at man ser sådan et barn, der råber og skriger og tager sig, fordi de ikke får noget slik i et supermarked. Og så har jeg tit stået og tænkt over, hvad jeg selv ville gøre, hvis det var mig, der var moren. Og det, jeg har aldrig rigtig fundet frem til sådan en gylden ting. Altså det er nemt at stå som den, der ikke er forælder til det barn, og tænke, så opdrager dog jeres børn ordentligt. Mm. Altså. Men faktum er også bare, at det er noget, som alle børn gør på et eller andet tidspunkt, og det er bare sindssygt svært at håndtere det, fordi du står i en situation, hvor du skal færdiggøre indkøbet, og barnet skriger, som børn jo nogle gange gør. Ja, det gør man. Og derudover, så er det er jo også en ret ubehagelig situation at stå i som forældre. Du står der med en unge, som skriger. Du ved, at alle de andre har altså også lige fået fri fra arbejde. Der er ingen af de andre, der synes, det er rart at høre på. Du synes heller ikke selv, det er rart at høre på. Du bliver stresset, din puls stiger. Folk begynder at kigge. Du kan høre nogen, der sukker og siger, sådan fucking møgunge. Du ved, alle de her ting, de stresser dig bare rigtig meget. Samtidig med, at dit barn står og viser utilfredshed på en meget, irriterende måde. Alle de her ting spiller sammen og gør, at jeg kan godt forstå, at folk bliver handlingslammet og bare giver efter, men jeg tror bare, det er en forkert måde at gøre det på. Jeg tror virkelig, det er en forkert måde at gøre det på. Og jeg tror, at hvis man... Nej, det tror jeg ikke. Jeg synes, at man som forældre skal have tænkt den her situation igennem. Man skal også gerne, du ved, inden man får unger, med det samme, man opdager, at man venter et barn, så kan man godt begynde at tænke i de her baner her, fordi situationen kommer, og den er mere ubehagelig, end man lige regner med, når den så er der. Så det er meget fint at have en eller anden idé om, hvad man vil gøre. Jeg havde jo planlagt, at hvis Marie, hun nogensinde gjorde det, at så ville jeg smide mig ned ved siden af hende. Så da hun så gjorde det, så gjorde jeg det også bare. Og det var uden at tænke over det. Det var pissepine, og det var også lidt mærkeligt, og det var også ubehageligt i en udstrækning. Men igen, jeg har altid været en person, der ikke rigtig har givet en fuck for, om folk de kigger på mig. Jeg har altid været meget sådan, whatever, når det kommer til sådan noget der. Jeg har ikke et problem med at være pinlig og akavet over for folk, fordi, why, altså, who cares? Jeg kender dem ikke, og jeg er det pisse ligeglad. Så
på den led, det var ubehageligt, men samtidig, det var også bare noget, jeg følte, jeg var nødt til at gøre, fordi hvis jeg ikke havde gjort det, så ville jeg resten af mit liv have gået og tænkt, hvorfor prøvede jeg ikke at gøre det, for at se, hvad der skete. Jeg ved ikke, om det var det, der virkede, eller om det bare var, fordi Marie, hun tilfældigvis i samme ombæring, så forstod, at et nej er et nej. Men det virkede i hvert fald. Altså, situationen skete ikke igen. Men det er vel også et spørgsmål om, at man som forældre, man prøver at skabe nogle robuste børn, hvis man kan sige sådan. Altså nogen, der kan... Altså, fordi vi har jo levet i verden, og vi ved jo, at det ikke altid er lutter lavkage. Så det handler vel også om, at man bliver nødt til at hærde dem lidt som børn, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg... Det synes jeg. Det synes jeg, at man... Altså, men hærde dem, det lyder måske også lidt voldsomt på en eller anden måde. Jeg vil nok hellere bruge et ord som, at man forbereder dem på, hvad der ligesom kommer til at ske, frem for at man hærder dem. Jeg ved ikke, det er måske også bare mig, der har nogle ikke så fede konnotationer til ordet hærde. I don't know. Hvad tænker du, Gemine? Jamen, det store buzzword her for nogle år siden inden for pædagogfaget, det var det ord, der hedder robusthed. Woo! Åh, ja, det er rigtigt. Jeg tror, det står mange pædagoger ud af munden nu, men det er en virkelig god tanke, det her med, at børnene skal lære. Man kan sige, et meget konkret sort-hvidt eksempel på det, det er, hvis nu du har et barn, der falder og får en huderskrabbe på knæet, så skal de lære at selv håndtere den oplevelse. Det er ikke fordi, at de skal lære selv at håndtere oplevelsen og vide, at der sidder en voksen lige derovre, og nu kan du lige rejse dig op og mærke, at du har ondt i knæet, og så kan du altså gå over til den voksne, og så kan du få hjælp af den voksne. Altså det er sådan et meget, konkret fysisk eksempel, men altså robusthed handler også om psykisk robusthed. Det er at vide, at jamen, hvis jeg begår en fejl, så skal jeg bare prøve igen. Og der er nogen, der tror på mig. Og det gør ikke noget, at jeg vil gå fejl. Jeg skal ikke bevise, at jeg er god nok. Jeg skal bare gøre mit bedste. Og prøve igen. Jeg synes, altså nu det har det ikke noget med noget at gøre med. Jeg synes bare, det er sket det der med, at pædagogbranchen sådan kører sådan nogle buzzwords i perioder. I 2004, der kan jeg huske helt tydeligt, at der var det kompetencer, der var det helt store buzzword. Altså alting var kompetence. Det var sådan noget med, du ved, lille Anton, han går til rytmekompetenceudvikling. Nej. Han går til trommespil, der er altså lidt forskel, men du ved... Folk med kompetenceudvikling. Ja, det er simpelthen lidt. Men de der, du ved, de der modeord og sådan noget, ligesom, ja, whatever, det er ligegyldigt, det er ikke så meget med det at gøre. Så kunne jeg godt tænke mig, nu sidder jeg lige her på den store danske fra Gyldendal, og der er der jo blandt andet noget om opdragelsesprincipperne fra første halvdel af 1900-tallet, som er beskrevet i ordbog over det danske sprog. Og der er det beskrevet som den behandling eller påvirkning, hvorved forældre eller de, der træder i forældres sted, for eksempel pædagoger, lærere, medier eller fritidsorganisationer, sørger at gøre deres børn til gode, dygtige og dannede mennesker. Så kan man sige, ud fra den der, så kan man jo sige, jamen, så er det vel ikke så mærkeligt, at folk de har høje krav til pædagogerne, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Hvis man skal anse dem som at være nogen, der står i forældrenes sted, vil jeg måske synes at stramme den lidt, men jeg ved ikke, hvad I synes. Jamen, børnene er jo i skolen i næsten i mere tid, end de er derhjemme. Ej, det er de ikke, men det er ikke de er der meget, ikke også? Så det er jo et meget vigtigt, altså det er jo vigtigt, at det er konstruktivt for børnenes udvikling, det der foregår både i skoletiden og i fritidsordningstiden. Det kan jeg godt følge, men det er mere, og det kan godt være, det er bare sådan lidt semantikken i det, at det den måde, det er formuleret på, det at pædagogerne træder i forældres sted. Jeg synes, det lyder sådan lidt... Det kan du aldrig gøre. Nej, det er også det, jeg mener. Altså, i min verden, der synes jeg, at man skal sørge for at holde pædagoger og forældrerollen adskilt, fordi det er to vidt forskellige ting i min verden. Men det ved jeg ikke. Altså, er jeg forkert på den der? Nej, det synes jeg bestemt ikke. Overhovedet ikke. Altså, det er... Ja, bare fortsæt nu. Altså, det er to helt selvfølgelig to helt forskellige relationer. Det kan man også se i, hvordan børnene reagerer på henholdsvis den pædagog, de er meget glade for, og deres forældre. Altså, for eksempel, jeg plejer altid at bruge det eksempel,
at vuggestuebørn, store vuggestuebørn, de kan tit meget mere over i vuggestuen, end deres forældre nogensinde får at se. Det fortsætter og det også om i børnehaven. Ja, og det er simpelthen fordi, at det er en anden relation, de har til de voksne. Altså det er mere sådan en forbilledesagtig relation, eller de har til pædagogerne. Og hvor de er vant til, at her er der ingen kære mor, bogstaveligt talt. Ikke? Altså, der er en blød, varm pædagog at sætte sig ind til. Det er ikke på den måde, vel? Men altså, man kommer ingen vejen med at skrige og ligge og dreje rundt, fordi det er ikke en forælder, der så står og bliver helt øm om hjertet. Hvilket jo selvfølgelig også er naturligt. Altså, det er bare en anden relation, man har. Jeg tænker også, altså, det, der er noget forbillede ind over det, men jeg tror også, det har noget at gøre med, at som du siger, der er ikke rigtig en kære mor i børnehaven, fordi altså, jeg tror da også, at forældrene er forbilleder i en kæmpe udstrækning. Selvfølgelig. Ja, ja, det er det. Og jeg ved også godt, det ikke var det, du mente, men bare lige så folk ikke tror, at det er fordi, du mente. Så der er også tale om, at det faktum, at der er flere børn til færre voksne i børnehaven, end der er derhjemme, generelt set, selvfølgelig skal der nok være nogle konstellationer, hvor det ikke er tilfældet. Men jeg mener bare, du ved, hvis der ikke er nogen, der bare lige gør det for dig, når du synes, det er lidt svært, så bliver du sgu nødt til at gøre det selv. Og det lærer børnene ret hurtigt. Og som du siger i vuggestuen, så kan børnene en hel del mere, når forældrene forsvinder. Det samme gør sig gældende i børnehaven og i skolen også, for den sags skyld. Børn er ret hurtigt, de er individer jo, og det viser de ret tydeligt, og ret tidligt også for den sags skyld, hvor at hjemme, der er de mere børn, end de er personer. Hvor jeg synes, det virker som om, at i institutionen, der bliver de mere sådan personer, end de bliver børn. Men du sagde nemlig, du sender lidt skægt, Luna. Fordi du sagde nemlig, at der var en varm pædagog, man kunne sætte sig ind til. Men er det ikke efterhånden ved at blive faset ud? Altså er det ikke efterhånden ved at blive forbudt i gåseøjne, at man ikke må give ungerne en krammer, hvis de er ked af det? Fordi altså, jeg kender nemlig folk, der arbejder som børnehavepædagoger, som altså det gør vi ikke i vores børnehave. Det må vi ikke. Altså, det gør vi ikke. Det er bare en ting, det gør vi ikke, fordi du ved, det er andre folks børn, og vi skal behandle det professionelt og så videre. Hvor jeg synes, at den absolut mest professionelle måde at gøre det på, det er, at når barnet græder, så tager du det op på dit skød, trøster det, og det gør du ved at lægge armene omkring det, så det kan mærke, det er et menneske, du bliver holdt om, og det, altså, det er bare en bedre måde at gøre det på. Jeg synes bare, det virker som om, det lader til. Det kan selvfølgelig også godt noget at gøre med det faktum, at de folk, jeg snakker om her, det er hovedsageligt er mænd, der har oplevet det her, at det må de ikke gøre. Og det synes jeg bare er så synd, fordi, let's face it, vi lever i et samfund i en tid nu, hvor, let's face it, de fleste børn er skilsmissebørn, og for det meste, eller ikke de fleste børn, men mange børn i hvert fald er skilsmissebørn, og rigtig mange gange, så i de her skilsmisser, der går børnene til moren, og så er der måske ikke en mand inde i billedet i hverdagen, så de oplever ikke så tit en mand, der ligesom tager dem op på skødet og krammer dem og siger, at det hele skal sgu nok gå, og du ved, du skal nok klare den. Og de får, det er som om, de slet ikke får den, det input, i hvert fald ikke så meget, som de kunne have fået, hvis det var mere tilladeligt, at en mand også viste affektion over for et barn. Og det, altså, jeg kan lige sige, du ved, der er ingen grund til at sugarcoat det. Det er jo selvfølgelig, grunden til, at man ikke gør det, det er selvfølgelig fordi, at mændene tør ikke gøre det i panisk grad for at blive stemplet som pædofile, og det kan jeg godt forstå, for det kan ødelægge en mands liv, hvis han får det stempel på sig, om han er det eller ej, det er fuldstændig underordnet, det ødelægger hans liv fuldstændig. Og derfor så tør mænd i institutioner generelt ikke at vise børnene omsorg, og det synes jeg bare er så sindssygt langt ude, fordi altså, selvfølgelig har de brug for det. Jeg bliver nødt til lige at indskyde, at ofte er det også institutionerne, der faktisk laver reglerne om det. Ja, for at beskytte manden. At vi generelt ikke må, altså vi skal skifte ble med åben dør og sådan noget. For at beskytte mændene, de mandlige pædagoger faktisk, ikke? Jeg kan huske, imod mistanker. Jeg kan huske, jeg arbejdede i en børnehave på et tidspunkt, og der var et sæt tvillinger. De var, de 4 eller 5? De var i hvert fald for store i min optik til at bruge ble, men det gjorde de. Og de havde så begge to lavet en lort i blen på samme tid, fordi de var rimelig synkroniserede, kan man sige. Og så var de kommet til mig, og jeg skulle så skifte deres ble.
Og så går jeg så, jeg tager dem i hånden og følger dem ud på toilettet derude, hvor vi har puslepladsen der, og får dem lagt op, og så går jeg ellers i gang med at skifte ble, og så kommer, jeg var studerende på det tidspunkt, så kommer min vejleder, hun kommer ind, og så står hun i døråbningen og kigger, fordi det skal hun. Fordi jeg er handkøn og har med børn at gøre, så skal der stå en og kigge på. Og der var det, der gik op for mig, at hvor er det egentlig, altså... Jeg kan godt forstå det, fordi jeg kan ikke forstå det, fordi jeg synes det er forkert et eller andet sted at mistænke folk på den måde. Ikke at hun mistænkte mig for noget som helst, men at der er en generel mistanke, fordi man er mand, så piller man med børn. Det er jo ikke, altså det er jo ikke sådan det hænger sammen, men det er mere princippet i det. Det gik op for mig, at det her, hvis det havde været en kvinde, der havde taget dem ind, så havde der ikke stået en ekstra person og kigget på, mens blæen blev skiftet. Og det synes jeg er forkert. Selvom at alternativet er, hvis nu der havde været en stjernepsykopat, som havde gjort det, og han havde været alene med dem, så kunne det have været gået helt galt. Men samtidig, I don't know, jeg ved ikke, kvinder kan altså også godt være svin, og kan også godt gøre forfærdelige ting. Jeg ved ikke, jeg synes måske bare, det er sådan lidt fjollet, at fordi vi som mænd i det felt er pisse bange for at blive stemplet som pædofile, institutionen er pisse bange for at få sådan en sag smidt ned over nakken, at så er vi lige enige om, at så gør vi lige tingene på en måde, hvor vi et eller andet sted spilder ressourcer. Men jeg kan godt forstå det samtidig. Jeg synes, det er pisse svært, fordi det er sådan lidt tvækket svært, fordi hvis man ikke passer på, så kan det gå galt, men hvis man passer på, så mistænker man også bare. Men kunne man argumentere for, hun gjorde det lige så meget for at beskytte mig? Ja, ja, 100%. Det var derfor, hun gjorde det. Det var 100% for at beskytte mig. Der var ikke noget der. Fordi altså, hun vidste godt, at jeg ikke ville gøre noget, selvfølgelig. Og jeg vidste også, at jeg ikke ville gøre noget. Men hvis der skulle opstå den mindste smule mistanke, så ville der have været et øjenvidne på, der kunne have sagt, at der skete ikke noget. Jamen, det giver god mening, kan man sige. Desværre. Altså, det er sådan, ja. Men jeg har en tanke, jeg godt kunne tænke mig at lufte lidt. Ja. Fordi nu snakkede I om, at eller Gemma snakkede om, at i børnehave og vuggestuer, der kan børn meget mere, end de kan derhjemme måske. Hvis man ser på det på den måde. Og så tænker jeg sådan lidt, tror I, at det psykologisk set er et spørgsmål om konkurrence? At der er konkurrencegen i børn, som gør, at nu er der flere, de skal kæmpe med om opmærksomheden, hvor man kan sige, derhjemme, der er de jo bare blommet i det, ikke? Men i børnehaven, der har de konkurrenter, hvis man kan sige det sådan. Altså ikke, at jeg siger, at de tænker over det, men at det er måske noget, der ligger i underbevidstheden, at man skal konkurrere med de andre, det vil sige, at du bliver nødt til at excellere for at få opmærksomheden. Hvad siger I til det? Umiddelbart, så jeg tror i hvert fald, at det er mere en konkurrence, der handler det om en spejling. De ser, hvordan de andre børn gør, og så gør jeg det, ligesom de gør det. Jeg tror mere, det er sådan. Det ved jeg ikke. Hvad tænker du, Luna? Jamen, det tror jeg helt bestemt, du har ret i. Men jeg tror også godt, at der kan være noget om, at der selvfølgelig kan være lidt konkurrence. Og så tror jeg også simpelthen bare, at der er den her del med, at nu skal vi alle sammen ud. Og så skal vi have flyverdragter på. Og der er altså kun tre voksne herude i garderoben, og der er mange børn. Så hvis jeg gerne vil ud og... være med, så må jeg lige selv prøve at se, om jeg kan tage min vandre på. Og så kan det godt være, at fingrene ikke kommer helt ned i, som de skal og sådan noget, men de sidder på en eller anden måde. Så kan det være et spørgsmål om magelighed, hvis man kan sige det sådan. Også når man er hjemme, så er man bare vant til, at det hele bliver serveret på et sølvfad. Ja. Det kan du tro. Det er ren og skær magelighed. Det andet. Nå ja, man kan jo ikke klandre, ikke at vi gør det, men altså man kan jo heller ikke klandre nogen for, at hvis du får det hele serveret, jamen, så er det sgu da rart, når de har lænt sig tilbage, og så sker tingene bare, ikke? Også, skal gøre noget. Og omvendt er det også rart for de voksne, at lige bare får overstået det der med den flyverdragt og de der vanter og støvler på med det, ud af døren. Hvis man skal sidde og vente på en toårig, der er stedet for det på, så kan det altså godt lige tage et kvarter. Og hvis man har en travl morgen, du skal afsted på arbejde, ungerne skal afsted i institution, du ved, man er måske kommet lidt sent ud af sengen og sådan noget, men det skal lige gå lidt tjept, så er det altså hurtigt at lige give den flyvedragt på, end at vente på, at de selv får den på. Det gjorde jeg sgu også selv med rollen, da hun var lille. Når vi havde god tid, så lå jeg hende tage den på selv, men når vi ikke havde skide god tid, hvilket var 90% af gangen, så hjalp jeg hende lige i den hurtigt der, fordi bum, så var vi over det.
Og nede i børnehaven, der klarede hun det selv, og jeg var forbavset over det en dag, hvor jeg kom, mens hun var i gang med at tage den på, fordi det mente hun ellers ikke, at hun rigtig kunne finde ud af. Men det så jeg så, hun kunne, og derfra der var det så, jeg begyndte, at når vi havde tid til det, så fik hun lov til selv at tage den på. Ja, det er jo igen det der med, at man stiller krav, jo, som ikke er urealistisk. Ja. Og det tror jeg er godt. Men jeg tror, folk de glemmer det, fordi, og det kan man jo så sige, jamen er det fordi folk bare har travlt i dag? Fordi vi har så mange, der er karriere-minded, at de simpelthen ikke har tiden, så det er sådan noget med, at man gør det selv, fordi alt andet, det tager simpelthen for lang tid. Vi har ikke tid til det. Der er ikke tid til noget som helst. Eller hvad? Mm-hmm. Det tror jeg måske også, du har ret i, ja. Altså, vi er altid på vej i gang med noget andet. Der er ikke sådan en ro, som jeg synes, at der var da jeg var barn, og så lang tid er det da heller ikke siden. Du er gammel. Ja. Ej, rolig nu, grand old man. Oh, okay. Ja, jeg ved ikke... Skal vi hoppe videre til Djævelens advokat? Jeg synes næsten, at Flint skal have lov til at køre Djævel på den her. Hvis du kan. Jamen, det kan da komme an på en prøve, jo. Men er I med på, at vi gør det? Ja, lad os gøre det. Okay, så Flint, du er Djævelens advokat. Hvad har du at sige om opdragelse? Så er det tid til Djævelens advokat. Så jeg synes måske ikke, at man burde lægge så meget ansvar på forældrene længere, fordi at vores institutioner er blevet bedre, så, og de bliver jo betalt for det. Så jeg synes faktisk, at de burde tage et større ansvar. Så forældrene skal ikke opdrage deres børn? Nej, altså jeg synes jo, det er et spørgsmål om at uddelegere opgaverne. Så jeg synes faktisk, at det er helt okay. Jeg synes faktisk næsten, at institutionerne burde gøre at give et større bidrag til opdragelsen, end de allerede gør. Fordi vi jo ikke forventer, at der skal være, altså, vi jo ikke forventer, at jeg skal kunne klare en topstilling fuld tid, plus det ekstra, og samtidig skal sørge for at opdrage mit barn. Det er jo ligesom derfor, at det uddelegerer opgaven til institutionerne. Altså, så kan jeg lige sikkert bare lade være med at sende dem i institutionen, jo. Men hvad så, hvis institutionen er meget uenig med mig i, hvordan jeg gerne vil have, mit barn skal opdrages? Jamen, man må jo antage, at de folk, der arbejder i institutionen, har jo gennemgået en uddannelse, som jo er antaget, at de ligesom har styr på, hvordan det skal foregå. Ja. Altså, det, jeg synes ikke, det kan være rigtigt, at de kan frelægge sig et ansvar. Nå. Hvad så i forhold til det her med, at du som... hypotetisk, du som far er det største mandlige forbillede for barnet, og dermed den vigtigste i forhold til opdragelsen, sådan helt naturligt. Jamen det mener jeg, at institutionen sagtens skal tage på. Altså ikke fordi du er manden, men bare fordi, altså lige så vigtig som moren. Jamen det mener jeg, det er et ansvar, som institutionen sagtens burde kunne tage på sig. Vi bruger jo fat mange penge på de her institutioner, og endnu mere, hvis det er, vi har dem i en privat institution, ikke? Så det synes jeg da helt sikkert, at de bør kunne tage det ansvar. Det kan ikke kun ligge på mig. Men det er jo dit barn. Ja, det er da meget muligt. Men altså, vi skal tænke på, at det er jo 2018. Det er moderne samfund, det her. Okay, så lad os sige, at en forælder gerne vil være en del af opdragelsen i sit barn. Skal man så tage sådan et børnekørekort? Nej, altså i sidste ende, altså man kan jo sige, som forældre har vi jo stadigvæk, altså det er jo stadigvæk os, der er top dog, jo. Det er stadigvæk os, der bestemmer. Men derfor mener jeg ikke, at de også udelukkende skal sørge for det. Det må også være, altså institutionen skal simpelthen tage større ansvar. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Og hvis jeg er uenig med dem, jamen så skal jeg nok fortælle dem det. Men ret beset, så kan du ikke ændre noget. Altså, hvis det er sådan, de kører det i den institution, hvis institutionerne bliver ensrettet, og de skal tage større del af ansvaret for vores børns opdragelse, så kan du ikke rigtig brokke dig, kan man sige. Jeg husker, jeg vil heller ikke, altså, der er masser af institutioner, så er der bare gå videre til den næste. Ja. Nå, det var sandt.
Så jeg kan også, ansætte en til privat og gøre det, og så har jeg simpelthen en nanny, så at sige. En privat opdrager. Ja. Altså, det kalder vi det jo ikke, men altså, vi vil jo godt have en nanny, og så kan jeg hyre en nanny. Jeg tjener fede penge på min direktørstilling. Så må det være deres job, jo. Okay. Ja. Altså, jeg synes, der bliver set, altså, jeg synes, retorikken er helt forkert. Der bliver set på det, som om, at jeg frelægger mig ansvar. Jeg ser det som outsource. Oh shit. Du får gå til det der flint, hvad fuck. Okay. Ja, det er faktisk lidt skræmmende. Okay. Og til de folk, der ikke lige helt fanger det her segment her, så den her del af podcasten er, hvor en af os tager en holdning på, som må siges at være ikke måske ønskværdig at have. Det kan også være, der er nogen, der er enige med dig faktisk, Flint. Hvordan har du det egentlig med det? Sådan, hvis du nu tager advokathatten af her, hvordan har altså, du det så? Det værste, jeg ved, der er nogen, der er enige med mig. Ej, men altså, jeg ved ikke, om man kan sige det værste er, fordi sidste ende kommer det jo an på dig selv. Altså, det kommer an på, hvordan du ser på det. Jeg er dybt uenig i det, men altså, hvis folk mener, at det er det rigtige for dem, så kan man vel også begynde at argumentere for, at det måske også er det rigtige, fordi så lygter det jo. Det lugter lidt af, at de måske ikke har lyst til at tage sig tiden. Og så kan man jo så kommentere for, jamen er det så ikke måske bedre at lade nogen, som har tiden, eller det har de jo så ikke, men har ekspertisen i hvert fald, om at gøre det. Jamen, eller hvad? Børn, hvis man ikke har tid til dem, tænker jeg bare lige. Jamen det gør folk jo alligevel, kan man sige. Ja, nej. Det er jo sådan lidt, altså, jeg fra det synspunkt af, altså selvfølgelig er jeg jo dybt uenig med alt det, jeg lige har sagt som djævelens advokat, jo. Men man kunne argumentere for, vil det ikke blive bedre børn, hvis man lærer nogle andre om det, hvis man ikke selv har ønsket? Jo, altså hvis alternativet er, at man ikke tager sig af sine børn, og i stedet er der nogen andre, der tager sig af dem, jo, det, der skal være nogen, der tager sig af dem. Og hvis man ikke som forældre har lyst til at tage sig af dem, så må der være nogle andre, der skal gøre det helt enige. Altså det er sådan en, du ved, det er jo det sikkerhedsnet, vi har i Danmark også i forvejen. Hvis man ikke kan tage sig af sit barn, så vil der være andre, der tager sig af det. Det kan godt være, det tager lang tid. Det kan også være, at barnet når at opnå sådan ureparerbar skade. Who knows? Men du ved, ja. Men på et eller andet tidspunkt, så er der vel forhåbentlig folk, som ligesom gør noget. Men hvis det er bare fordi, at du ikke opdrager dine børn, så er det ikke sikkert, at systemet træder specielt meget ind. Altså, det kan jo sagtens være folk i samfundets top, som altså rent økonomisk, som faktisk nærmest ikke opdrager deres børn, for eksempel. Altså, der går systemet jo ikke ind og træder ind og siger, okay, så skal vi måske lige kigge på, om vi skal gøre et eller andet her, fordi det er jo bare... Det ved jeg ikke, det bliver bare ikke set som omsorgssvigt, sådan rigtigt, at man ikke opdrager sine børn. Nej, det er det, og jeg tror egentlig ikke kun det sådan, jeg ved godt, du ikke mente, at det kun er mindet på toppen, men... Nej, slet ikke. Det er bare for at sige, at det faktisk er, det er både, det er ikke sådan, at det er kun ressourcefattige mennesker, der ikke får opdraget deres børn ordentligt. Det er mere for at sige det på den måde. Jeg har lidt en tese, fordi... Det virker nemlig som om, at i dagens Danmark, for at systemet går ind og griber ind over for børn, altså eller over for forældre med børn, virker det som om, at der kun bliver set på fysiske faktorer. Altså, er barnet velsoigneret? Har barnet rent tøj på? Har barnet en ordentlig madpakke med i skole? Får barnet tæsk? Du ved, sådan nogle ting. Hvis de her ting ikke stemmer overens, så går man ind og griber ind. Man gør ikke noget, hvis barnet bare er pisse uopdragende. Og et eller andet sted kan man ikke godt argumentere for, det er en tese, jeg har, kan man måske argumentere for, hvis man har et pisse uopdragende barn, som ikke fatter at respektere andre omkring sig, og alting det er min måde, eller så bliver jeg bare fornærmet og sætter mig hen i hjørnet og fuck jer. Kunne man ikke godt argumentere for, at sådan et barn, til trods for, at alle de fysiske rammer er i orden, faktisk bliver udsat for mindst lige så meget omsorgssvigt fra forældrenes side, hvis ikke de bliver opdraget? Jo, men det er sådan, den er jo bare svær, fordi det er sådan, hvem skal vurdere den? Ja. Altså, det,
man kunne vel argumentere for, med al respekt for pædagoger og lærere og så videre, altså det er jo trods alt ikke... Ja, det er rigtig nok det. Det er der et helt system til, hvordan man gør. Altså det er sådan noget med, at hvis pædagogerne opfanger noget, der bliver kategoriseret som en form for omsorgssvigt, så er de pligt til at melde det ind til kommunen, og så har kommunen psykologer, socialrådgiver og det ene og det andet, som så kan gå ind og kigge på sagen og vurdere den og tage ud og besøge forældrene og det ene og det andet. Der er sådan et helt system til det. Men Luna, ved du, fordi du er mere inde i det felt, end jeg nogensinde har været, ved du, om man kigger på andet end fysiske aspekter her? Altså selvfølgelig, at, altså, hvis, når vi snakker spædbørn, hvis de ikke søger øjenkontakt og sådan nogle ting, så kan man godt gå ud fra, at der er nogle ting, der skal rettes op på osv. Der er nogle helt basale ting, men når de når treårsalderen for eksempel, så tror jeg, det er en teori igen, jeg har, det kan være, at du kan af- eller bekræfte den, jeg tror, at det er sværere at vurdere et omsorgssvigt, hvis vi snakker, at barnet bliver opdraget til at være en potentielt god samfundsborger på sigt. Hvis vi snakker, vi går så nede på pædagogniveau, altså før det går, kommer ud i kommunen og i sagsbehandlere og alt sådan noget der, ja. Så kigger pædagogerne allerede nede i vuggestuen. Det er faktisk nemmest at fornemme sådan noget i vuggestuen og i børnehaven, okay. Fordi der har man rigtig meget forældrekontakt. Mm. Og der kigger man på børnenes, hvordan de udvikler sig, om de udvikler sig med, i takt med deres jævnaldrende, om de er kontaktsøgende, selvfølgelig fysiske ting, som har de blå mærker. Hvis man lægger mærke til de hvis de flere gange har blå mærker, altså på bagdelen eller steder, hvor man sådan tænker, at det virker lidt atypisk, så bliver man selvfølgelig opmærksom på det, og så holder man også øje med, hvordan forældrene er, når de kommer og henter børnene, og hvordan interaktionen mellem institutionen og forældrene er. Man holder det også sammen med, hvordan børnenes eventuelle søskende er, som ofte er i den samme institution. Man samler en hel masse information på alle børnene, som man bruger til at vurdere, hvordan de udvikler sig, og om der er noget, der skal sættes mere eller mindre ind på. Og om der i skal kontaktes nogle yderligere instanser, hvis der er mistanke om noget omsorgssvigt. Mm. Okay. Det er sgu da lidt betryggende. Altså, hvad der så sker derefter, det er jo så lidt sværere at gisne om, medmindre man kender til systemet og ved, eventuelt har noget lovgivning på det punkt der. Men igen, lovgivning er en ting, noget andet, det er, hvordan mennesker håndterer den omtalte lovgivning. Yeah. Ja, det har jeg så ikke lige været nok med til, Nej. Til at jeg sådan vil sidde og... Nej, det er det, jeg siger. Det tænker jeg, det skal vi måske lade ligge. Måske er det sådan lidt voldsomt at begynde at teoretisere om... Jeg ved ikke, det bliver måske også lidt dystert her i udslutningen. Det ved jeg ikke. Det går da. skal vi kigge i brevkassen, eller har du noget at sige, Flint, til det her? Nej, jeg synes egentlig, I har det rimelig godt dækket her, og rimelig enig af, hvad I siger. Så det... Fæssepæt. Prøv at høre. I sidste podcast, der kom vi til at springe direkte til brevkassen, uden at give en forklaring. Vi har jo den her sådan, brevkasse, den står lige herovre. Og i den her brevkasse, der får vi breve fra jer, der lytter med. Der var heldigvis et par stykker, som valgte at sende breven til os, så vi har fået nogle rigtig flotte tegninger. Det passer ikke, det er bare pisse, jeg siger nu. Men vi har fået nogle breve fra nogle lytter, så jeg synes, vi skal åbne brevkassen og kigge lidt på det. Hvad siger du til det? Har du husket at få en reklame og nej tak på den her brevkast? Nej, det har jeg ikke. Jeg har været nede og tømme for ugeaviser, og jeg var også nede i lort for Bilka, men vi åbner så lige brevkassen, og så ser vi, hvad der er i den. Nu åbner vi for brevkassen. Luna, du har, vil du ikke læse det første brev op? Jo, jeg har det første brev her, og det er fra Emil. Og der står her, der blev spurgt, er det rigtigt, at opdragelse med det første barn bliver aldrig helt lige så godt som med det andet barn, hvis nu vi siger, at man har to børn? Der er tre spørgsmål i den her, så jeg ved ikke, om vi bare lige skal starte med det første her. Altså det, jeg personligt har hørt folk sige, folk der har flere børn, det er, at det første barn
opdrager man rigtig meget på. Man prøver, du ved, man har en masse idealer, og som man ligger i sin opdragelse, man giver den fuld smadre. Det andet barn, der har man lært, at okay, de børn er nogle robuste små skabninger, de kan klare lidt af hvert, så andet barn har man tendens til ikke helt at regulere så meget på. Tredje barn, man får, der plejer man sådan at finde, okay, jeg har en gylden mellemvej, den prøver vi her. Og derefter, der er det sådan lidt, du ved, der er det lidt den gyldne middelvej, der bliver kørt. Hvor et første barn er der sådan meget opdragelse på, andet barn er der ikke særlig meget opdragelse på, tredje, og derefter, der er det sådan en mellemting. Det er, hvad jeg har hørt i hvert fald, jeg ved det ikke. Altså, jeg har jo en storebror, så jeg er jo nummer to i rækken, kan man sige. Der er kun os. Og jeg synes egentlig, opdragelsesmæssigt, vi har lagt på samme plan. Sådan lige om et barn. Ja. Jeg ved ikke, jeg tror ikke rigtig, jeg synes, man kan sige, at det altid er på den ene eller den anden måde med det der. Det kommer meget an på, hvad det er for nogle forældre, hvad det er for nogle børn. Altså, jeg kan sagtens se, hvad Brian han mener. Og det er også set helt generelt-agtigt. Ja. Og det kan jeg sagtens følge dig i, og jeg tror også, at det giver mening, fordi når du får dit første barn, jamen så er det jo helt nyt. Du skal lære at være forældre også, jo. Altså, ja. Og så kan man sige, at nummer to, der går det måske lidt nemmere, fordi at du ved, hvad for nogle ting, som duer, og hvad for nogle, der ikke duer. Du har nogle rutiner med det. Ja. Alting er ikke altså, jeg synes så til gengæld også, at der er nogen, der kommer til at gøre forskel på børn. Sådan at nummer to typisk har lidt mere frihed, end nummer et havde. Og, altså, personligt har jeg ikke haft sådan, der tror jeg, vi har været sådan lige stillet. Men jeg har da set det flere gange, at nummer to har lidt flere friheder. Og... Det er også lidt min pointe, nemlig. Det er også det, jeg har set, og de folk, jeg kender, som har flere børn, at det er det samme, de siger, du ved, at første barn får meget opdragelse, lige med ikke så meget frihed, hvor det andet barn får mere frihed og ikke så meget opdragelse, og det tredje barn så får sådan en mellemting. Ja. Jamen, det tror jeg egentlig er meget sådan ja, jeg ved normalt, ikke, altså, hvis man kan sige det sådan. Det giver i hvert fald mening, hvis man sådan lytter til det og tænker over det, så giver det egentlig ret god mening, at første gang, der er man sådan lidt, du ved, der vil man gerne gøre alting rigtigt, anden gang, der har man prøvet det meste og ved godt lidt, hvad det handler om, det her med at få et børn. Ikke at børn er ens, og børn skal selvfølgelig også behandles forskelligt, fordi de er forskellige mennesker, men generelt set, så tror jeg, det er sådan, det hænger sammen. Igen, jeg ved det ikke. Der var flere spørgsmål. Ja, skal vi gå videre? Det kan vi godt for min spørgsmål. Det næste spørgsmål, som Emil han stiller, det er, burde man lægge mere opdragelsen ud til diverse institutioner, såsom dagpleje, børnehave og folkeskole? Det har vi jo sådan set faktisk været rundt om lidt. Om, ja. Altså, så, man kan vel altid... Altså, jeg vil sige, at den er svær at svare på, fordi det ligger jo i sidste ende ved forældrene, altså hvordan de har det med at uddelegere det. Altså selvfølgelig er der en grænse for, hvor meget du kan uddelegere. Men der er jo nogle forældre, som man kan sige, jamen vi er ikke så meget for, at der er andre, der skal stå for opdragelsen end os. Og så er der måske nogen, der er sådan, at jamen vi har ikke noget mod en 50-50. Og så er der nogen, der måske tænker, at det skal være en 25-75, og så institutioner skal sørge for størstedelen. Så den er jo svær at svare på et eller andet sted, for at altså, objektivt set ville det jo, det skal vi selvfølgelig passe på med at sige, men objektivt set, der kunne man jo argumentere for, at det jo altid vil være forældrene, der har den største byrde i den forstand, at du skal jo helst gerne kunne spejle dig selv i dit barn, ikke? Så hvis du vil have et barn, så dit barn kommer jo til at have dine værdier. Det tror jeg, at de fleste de har det sådan, at de vil da gerne have, at deres børn har deres værdier. Så kan man jo så begynde at snakke om, jamen hvis der dagpleje og børnehave og folkeskole kommer til at have mere indflydelse på den, men så får de jo nogle værdier, som måske ikke er dine længere. Så den er sådan, jeg synes, den er rigtig svær at svare på, fordi jeg tror ikke, der er et svar. Altså, svaret for mig er, at forældrene bør stå for så tæt på 100% af opdragelsen som overhovedet muligt. Og det er en relativt markant udtalelse at komme med, den er jeg med på, men det skal forstås på den måde, at jeg mener ikke, at institutionerne derfor bare bliver pasning.
Jeg mener, at institutionerne skal hjælpe med de ting, som de er specialiseret i, så de ikke skal bruge tid på at opdrage. De skal bruge tid på de ting, som de er gode til. De skal hjælpe med at socialisere vores børn. De skal være der, hvor børnene kommer for at lære, hvordan de indgår i fællesskaber, samarbejder, og på den måde, du ved, dannende ting, hvor at opdragelsen bør komme hjemmefra. Forældrene bør være den absolut mest massive og bærende kraft i alt, hvad der hedder opdragelse. Alt andet, hvad der står, altså hvad der har med dannelse at gøre, og uddannelse og således der, det synes jeg, at det har jeg det personligt helt fint med at lægge i hænderne på folk, som er uddannet til det job, fordi det er de sgu nok bedre til, end jeg er. Så jeg er ikke uenig med dig, men vi kan vel ikke komme ud om, at det der, det er din personlige holdning. Ja, præcis. Alting, vi siger, er vores egne holdninger. Ja, og det er derfor, jeg mener, jeg synes, det er rigtig svært at svare på, fordi du vil kun kunne få vores svar, jo. Du vil kun kunne få vores holdninger på det her spørgsmål. Jeg er meget, meget, meget enig med det, Brian lige sagde. Det er jeg også. Men, det er jeg glad for. Jamen, så er det vores svar. Altså, men der er helt sikkert nogen, som ikke deler den, der deler en anden overbevisning. Ja. Jo. Og det... Men det, altså, det kan vi lige så godt indskyde her til de folk, der lytter med. Alt, hvad vi siger, det vil der være folk, der har en markant anderledes holdning til. Ligegyldigt, hvordan vi udtrykker det, vil der være folk, der mener det modsatte. Og så vil der være et bredt spektrum derimellem af folk, som mener noget andet. Og det er fint nok, det må de gerne. Så plads til, at man har sin egen mening og holdninger. Ja. Det skal der. Nå, skulle vi tage det sidste spørgsmål? Eller? Ja. Det sidste spørgsmål, det er, er I selv curlingforældre? Eller det må så være Brian, fordi Flint og jeg har ikke børn. Er I? Så Brian, er du selv curlingfar? Hvis ja, hvor meget curling snakker vi? Hvis nej, hvorfor ikke? Jeg ser ikke mig selv som en curlingforælder. Og det er fordi, for mig, der ordet curlingforælder, det er meget, meget negativt, og jeg kan ikke rigtig holde ud og se mig selv i så negativt et lys, som ordet curlingforælder for mig betyder. Fordi hvis vi skal prøve at, for at folk forstår, hvad jeg mener med det, så er jeg nødt til at prøve at definere min opfattelse af ordet curlingforælder. For mig, der er en curlingforælder en person, som... sætter det her barn i verden, og så prøver forældrene for alt i verden at undgå, at det her barn skal opleve modstand. Derfor curling-referencen, fordi i curling, der kaster du en sten og fejrer ujævnheder i den her isbane væk foran den, sådan at den glider så nemt som overhovedet muligt. Det mener jeg ikke, jeg er, men på... Altså hvis vi sådan skal være meget semantiske omkring det og gå op i detaljer og så videre, så kan man godt argumentere for det faktum, at jeg prøver at lære mine børn at kunne stå på egne ben og kunne gøre ting selv og kunne tænke selv og kunne respektere sig selv. Det er vel i en eller anden udstrækning også at køle dem, fordi det burde, af min teori, det burde give dem et lettere liv fremadrettet, hvis de har den her grundlæggende respekt for sig selv, hvis de har den her grundlæggende respekt for andre mennesker, hvis de har en forståelse for, hvem de selv er, og hvilken plads de optager i samfundet, og hvem de er som personer, deres personligheder, alle de her ting, der sådan spiller ind. Hvis de kan alle de her ting, så tror jeg, at deres liv bliver nemmere, og så kan man godt i en eller anden udstrækning sige, at det også er en form for curling, men det er en det vil jeg så kalde for en positiv, jeg vil nok ikke engang kalde det for curling, men whatever, jeg håber, giver det mening, hvad siger jeg? Nej, altså, jeg vil ikke sige, at det er curling, fordi curling er jo lige præcis, at man ikke lærer dem at klare sig selv. Det er jo lige præcis, at forældrene klarer alt for børnene. Nå jo, men jeg mener, at... Det er jo ikke det, du gør. Nej, men du lærer jo dem at klare sig selv og stå imod, og have en grundfølelse inde i sig selv af selvværd. Ja, men det jeg mener med det er, at grunden til at gøre det er for at give dem det lettest mulige liv fremadrettet, hvor jeg tror, at curlingforældre gør det, de gør, for at give dem et let liv. Problemet er bare, at når de så giver slip, hvad så? Hvor at jeg prøver at vende den om, sådan at jeg er deres modstand til at starte med, sådan at de, når jeg giver slip, kan klare den selv. Så det er sådan lidt en omvendt køling, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg snakker om. Men ja, jeg anser mig ikke selv for at være en curlingforælder, og hele det, jeg kom ud i der, det var sådan en pedantisk snak om semantik, og hvis vi rigtig skal, du ved, ordkløve det og så videre, så kunne man godt argumentere for og så videre. Men nej, jeg synes ikke, jeg er en curlingforælder, og de fleste folk, som har haft med mig at gøre, og har set mig med mine børn,
vil jeg antage heller ikke, mener jeg, curling forældre. Så det, nej, det tror jeg ikke, jeg. Det tror jeg heller ikke, jeg selv kommer til at være. Nej. Ja, jeg tror stadig ikke, jeg vil udtale mig, for det ved jeg ikke. Det er også helt fair. Men det er jo i hvert fald spørgsmålene fra Emil. Vi har også fået spørgsmål fra, fra Jesper. Skal vi have det med? Kan vi lige huske at sige stort tak til Emil for at sende et rigtig godt brev ind. Ja, tak for det, Emil. Det var pænt af dig. Tager du også den, Luna? Den fra Jesper? Okay, så Jesper han skriver, hej med jer. Min søn elsker at se film på iPad, når han skal slappe af for sig selv. Men hvor meget tid synes I, man bør tillade, at han bruger den? Og hvornår mener I, at han skal have sin egen iPad? Altså, hvilken alder? Tak for et godt program. Selv tak. Ja, selv tak, Jesper. Eller, det kan man jo ikke sige. Nej, men det ved jeg ikke. Hvis der ikke var nogen, der lyttede, så var det vel ikke et program. Men igen, det, nu, der snakker vi vist filosofi. men altså, en ting, jeg kunne godt tænke mig at have vidst, hvor gammel Jespers søn er. Det får han ikke lige med, men vi må gå ud fra, at det er en lille. Men altså, han ikke er så gammel. Hvad med dine børn, Brian? Hvornår fik de adgang til sådan noget? Marie, hun fik adgang til en tablet som 3-årig, og Storm, han har haft adgang til tablet, siden han blev født. Altså, han har ikke rigtig givet det. Det var først, da han blev 3, at han sådan begyndte at synes, det var interessant, men det var kun interessant i 30 sekunder af gangen, så gad han det ikke rigtig mere. Men nu her som 4-årig, der han begyndt at synes, det er rigtig sjovt, og han elsker den der Ramazan-app. Han synes simpelthen, den er så sjov. Der er sådan et spil med Onkel Rej, hvor man skal smadre ting. Det hedder smadrespillet, og han elsker det. Han sidder, og han skriger og griner, og han klukker sådan, og jeg elsker at høre det. Jeg synes, det er så fantastisk. Marie, hun er gået over til, at hun har sin egen tablet, den bruger hun til at tegne meget på. Hun er meget kreativ, Marie. Hun kan godt lide, hun udtrykker sig meget sådan i billeder og former og sådan noget, når hun tegner. Men hun er egentlig mere interesseret i computer, end hun er interesseret i tablet. Hun vil hellere spille Sims, end hun vil sidde med sin tablet. Men når så computeren ligesom bliver slukket, så finder hun tableten frem, og så sidder hun og tegner og gør ved og skriver små historier og sange og sådan nogle ting der. Hun er vel sin fars datter, kan man sige. Ja, det tror jeg. Det tror jeg ikke, vi kan løbe ud. Ja, det kan nok ikke løbe fra. Altså, jeg synes, det er helt i orden, at de får en iPad, og de bruger den til det, men... Men hvor meget? Altså, jeg skal selvfølgelig heller ikke sidde og... Jamen, du må godt fortælle. Have en holdning. Ja, ja, altså, min holdning er, at det er fint nok, at de har den, men jeg synes ikke, at det skal være som erstatning for stadigvæk at, hvad kan man sige, være udenfor og lege og sådan noget der. Altså det der med, at man bare parkerer med en iPad, fordi de står op til, de går i seng nærmest, det synes jeg ikke selv så meget om. Men jeg synes, det er fint nok. Men man kunne måske med fordel bruge en iPad som værende lidt en gevinst. Så hvis du opfører dårligt, så får du lov til at lege med den. Altså det er jo et spørgsmål om, hvordan man har lyst til at gøre det. Jeg synes ikke, der er noget galt i, at de får en iPad, og jeg synes, på et eller andet punkt lige så godt, de kan blive introduceret i det i tidlig alder, fordi det er jo mere eller mindre sådan vores liv er i dag. Altså det her med teknologi. Man kan selvfølgelig argumentere for, at det måske ikke smarte teknologiske, de kigger på, men stadigvæk, jeg synes, det er helt i orden. Men jeg synes stadigvæk ikke, at det skal være som erstatning for noget andet, hvis man kan sige det sådan. Jeg er også sådan lidt splittet, hvad angår iPads. Altså, som pædagog, synes jeg, at det er lidt irriterende, fordi når først børnene får øjnene op for de der iPads, så vil de bare sidde med dem hele tiden, og jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg køber den der med alle de der ting, man siger, de også udvikler ved at sidde med en iPad. Der vil jeg måske gerne have, at børnene kommer ud på græsset og mærker det på kroppen. At være ude i græsset, og være i sandet, og kravle på ting, og skabe ting sammen med fantasi, og med fysiske ting, og i stedet for at... Men altså, så bruger folk jo det der modargument, så siger de, jamen, når de så spiller Minecraft, for eksempel, sammen på iPads, som børn jo, de spiller meget Minecraft på iPads, jamen så skaber de jo også noget med deres fantasi, så skaber de også noget sammen, så øver de sig også på at være sociale. Så jeg har sådan lidt, jeg ved ikke lige helt,
hvad jeg synes. Men jeg synes i hvert fald nok lidt ligesom Flint, at den ikke skal erstatte samværet med forældrene, eller med pædagogerne, eller med det her med at komme ud og bruge kroppen. Og det skal ikke være en måde at parkere børnene på. Altså, fordi det er nogle gange, man hører lidt sådan, så kommer vi hjem, og så skal der laves mad, og så er det også meget rart, at børnene lige kan, de trænger også til at slappe lidt af inde i sofaen med iPad'en. Og det er bare sådan en, moderne verden sætning, som jeg synes, der er sådan lidt en logik, vi selv har opfundet, fordi det er en meget rar logik. Altså, det må jeg sgu erkende mig skyldig i. Det gør jeg 100%. Jeg kender mig 100% skyldig i, at når der lige er lidt stress på, du ved, vi kommer hjem, det er sent, vi kommer hjem, der skal laves aftensmad, der er nogle ting, der skal på plads og så videre der, så er det bare nemt, at Storm, han gerne vil sidde med tabletten, og det er nemt, at Marie, hun gerne lige vil sidde ved computeren. Det er så nemt for mig lige at få lavet aftensmad der, så den erkender jeg mig 100% skyldig i. Og jeg kender mig også 100% skyldig i, at jeg tror faktisk, at mine børn, de sidder mere med elektronik, end jeg ellers ville lade dem, men det er udelukkende af den simple årsag, at de er kun hos mig hver anden weekend jo. Marie boede hos mig, fra hun blev født til hun blev 5, og i den periode, da hun opdagede tabletten som 3-årig, der havde vi tablet-tid, altså der havde vi iPad-tid, hvor at hun havde tidsrum, hvor hun brugte den i, og ellers så måtte man lege, og så gik vi ud, og vi gik tur i skoven og sådan nogle ting der. Men efter jeg sådan er blevet weekendfar, så er det mere, det hele er lidt mere lempeligt, fordi, ja, det ved jeg ikke. Jeg tror egentlig, at den går på, jeg bare gerne vil have, at de har det godt, og jeg vil bare gerne have, at de hygger sig så meget som muligt. Jeg vil gerne være hyggefaren, fordi når jeg ikke har dem i hverdagen, så vil jeg egentlig gerne bare have, at de har det godt. Og ja, yeah, I don't know, jeg synes, det er lidt svært, men jeg er enig. Men det kommer vel også an på barnet. Ja, lige præcis. Jeg mener også, altså min pointe var egentlig, at jeg tror, at man skal begynde at overveje at fjerne iPad'en, når det bliver en tvangshandling. Det lyder for voldsomt, men når barnet skal have iPad'en, og skal have iPad'en hele tiden, så tror jeg, det vil betyde, at man skruer lidt ned for det. Når barnet har et i gåsøjne sundt forhold til den, og kan bruge den, men også kan lægge den fra sig igen, så synes jeg, at så kan jeg ikke se det store problem i det. Så jeg synes ikke, man sådan skal sætte, du ved, sådan specifik, så mange timer må du gøre det. Jeg modsiger det mig selv, for det var det samme, jeg gjorde dengang. Men dengang, der havde jeg ikke tænkt over det på samme måde, som jeg har nu. Der var jeg nået til nu. Det, jeg er kommet frem til, jeg synes, det er, at så længe det er et sundt forhold, du har til det, så kan jeg ikke sige noget galt i det. Og så længe du sørger for, at du også kan de andre ting, som der skal til for at være et barn, så har jeg ikke et problem med, at de bruger den mere, end hvad andre måske synes er i orden. Men der vil jeg så sige, ud fra mit relativt begrænsede kendskab til dine børn, Brian, at det virker så til gengæld også til, at du har nogle rigtig selvstændige børn, som godt kan finde ud af at sige til dig, hvis de gerne vil lave noget andet. ja, det må man sige. Det må man sige. Det Flint, han refererer til, det er, at vi har siddet på Discorden nogle gange, hvor jeg har haft mine unger på besøg, hvor jeg har siddet med det ene øre på Discorden, og det andet har jeg sådan, du ved, hvis Storm han vil sidde og se en film, og Marie hun gerne vil spille computer, så gider jeg altså ikke bare sidde og glo ud i luften, så sætter jeg mig også lige på Discorden og sidder og snakker med folk her. Og der har vi da oplevet nogle gange, at Marie hun lige har været henne lige at markere sig et par gange, og lige forklare, hvordan skabet skulle stå. Så ja, jo, jeg har nogle ret selvstændige børn, det har jeg. Det skal man jo også tage ind i beregningen, hvis man kan sige det sådan. Ja, det synes jeg. At de selv kan finde ud af at sige, at du er jo sgu gerne udenfor. Ja. Så ja. Altså, jeg synes, den er svær. Det kommer lidt sådan meget an på barnen, vil jeg sige. Mm. Mere barn, end det kommer an på forældre, i min verden. Men han spurgte jo så også Jesper, hvad alder I synes, at de skal have adgang til de her ting. Og der kan jeg jo sådan ligesom forstå på en, at det var 3, og så var det altid. Nej, men han siger det her med, hvornår man mener, at han skal have sin egen iPad. Altså, hvilken alder får man sin egen iPad i? Hvornår man er ansvarlig nok til at kunne håndtere den, tror jeg, han mener. Nå, så man har adgang til den hele tiden. Hvis det er det, ja, eller det er hans. Ja, det er det, mener. Det kan jo være svært at styre. Dem får de jo gratis over i skolen efterhånden. Jamen, jeg tænker, Luna.
Nej, du er ikke sur. Jeg tænker måske også. Jeg tror, at den går lidt på, at hvis dit barn, altså hvis din søn Jesper, hvis han kan finde ud af at passe på sine ting, hvis han ikke smadrer ting, hvis han ikke, du ved, er meget lemfældig med sine ting og nemt ødelægger ting, så kan jeg ikke se et problem i, at han også får en iPad. Du kan købe de her sådan, betræk covers ting, du sætter på, som gør, at de godt kan holde til at blive tabt en lille smule. Altså hvis de rammer ned på et hjørne på en trappe, så smadrer man højst sandsynligt skærmen på den, men de kan godt holde til at blive tabt på gulvet og sådan nogle ting, fordi den vil blive tabt på gulvet, den kommer til at ryge på gulvet, og sådan det er bare. Men altså, så længe han kan finde ud af at passe på tingene, og ved, at tingene er noget, man skal passe på, og har forståelse for tingens værdi, så tror jeg ikke, der er noget galt i at stikke ham en iPad. Men tror du det er sådan, han mener sig spørgsmålet? Det er sådan, jeg læser det i hvert fald. Sådan som jeg hører spørgsmålet, eller sådan som jeg forstår spørgsmålet, ja. Så er det mere et spørgsmål om, at når de får deres egen iPad, så er de jo adgang til en 24/7, ja. Så er det jo lige pludselig noget, de har på deres værelse, kan man sige. Det er sådan, jeg forstår det i hvert fald som, at jamen, når du giver dem deres egen, så kan man måske argumentere for det der med iPad-tid, den måske går ud af vinduet, fordi det er jo deres nu, og de har den hele tiden. Eller er det mig, der misforstår det? Sådan vil jeg i hvert fald ikke opfatte det. Altså på ingen måde, hvis Marie hun har en tablet, og det har hun har en tablet, og hun har siddet med den hele dagen, så kan jeg godt finde på at sige til hende, at nu skal hun ikke sidde med den længere, selvom det er hendes, det er hende, der bestemmer over den, men jeg bestemmer over hende, så på den måde bestemmer jeg også over tableten. Adlyder hun så det? Ja. Sådan. Nej, men det er fordi, hun ved, at jeg er så pisseirriterende, når jeg ikke får min vilje. Når jeg siger, nu skal vi gøre det her, så ved hun, at jeg er skideirriterende, hvis ikke hun gør sådan. Fordi vi har haft en del magtkampe igennem. Altså Marie, måske skal jeg forklare. Marie, hun er en meget selvstændig pige, som vi ligesom har fået etableret. Hun er en ret intelligent pige, og det er ikke bare noget jeg siger, fordi hun er min datter. Det er det jeg får at vide alle steder. Jeg fik det at vide i hendes dagpleje. Fik jeg at vide, at hun var meget intelligent, og at det kom lidt bag på dagplejemoren, hvor mange ting hun egentlig kunne. I børnehaven fik jeg at vide, at hun var foran sin jævnaldrende på rigtig rigtig mange punkter. Især sådan intellektmæssigt. Intellektmæssigt, det hedder det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige lavede trykfordeling på den måde der. Det er nok min mikrobølgeovn, der er helt galt med. Men du ved, jeg fik at vide, at hun var sådan foran sin jævnaldrende, sådan intellektuelt set på mange punkter. Og det samme gentog sig, da hun så begyndte i skolen. Så hvor vil jeg hen med det? Det ved jeg ikke. Det er jo bare på hånden, eller gør det ikke? Jamen, det er også i orden. Nej, men hvad var det, jeg svarede på der? Hvad var det, der sagde noget? Men ikke i forbindelse med. Nej. Altså det var bare det der, hvor du sagde, så siger du bare, at hun skal lade være med at sidde med så siger jeg, og så gør hun det, du beder hende om der, så siger du ja. Det er fordi, det er det her med, at vi har haft vores magtkampe, og hun har, fordi hun er kvik, tror jeg, lært, at det kan ikke betale sig at diskutere med far, fordi han er mere stedig, end jeg er. Og han ender med at få ret, så jeg kan lige så godt bare fucking gøre, som han siger, fordi ellers så skal jeg høre på ham. Du ved, så jeg tror ikke så meget, det er fordi, at hun kan se fornuften i, at hun skal lægge tabletten væk. Jeg tror mere bare, at hun vurderer, at det er mindre besværligt ikke at gøre det. Eller at gøre det, end ikke at gøre det. Hun har gennemskudt mig ret godt, den lille lort. Det giver jo god mening. Men ja, det var også lidt for at belære mig. Ja, det var Jespers brev. Jeg håber, at han fik det svar, han havde håbet på. Og det samme med Emil. Og igen, tusind tak til jer begge to for at sende et lille brev ind med nogle rigtig, rigtig interessante spørgsmål. Jeg elsker det her podcastværk. Jeg synes virkelig, det er hyggeligt. Det synes jeg også. Jeg synes, det er fedt, at vi får taget nogle emner op, som man måske ikke lige går og taler om i hverdagen. Det kan jeg sgu meget godt lide. Jeg synes, det er sket, fordi vi tvinger os selv til at tænke over nogle ting. Og til lytterne derude, så var det også det, der har været meningen med den her podcast. Så hvis I sidder og stadigvæk undrer jer, hvad fanden går det her ud på, så er det basically bare, at vi er tre personer, som godt kan lide at tale sammen. Vi kan godt lide at hive forskellige emner op, og vi kan godt lide at høre hinandens input på det, og vi lærer lidt af hinanden, hver gang vi snakker om ting, så hvorfor ikke dele det med andre folk, fordi hvem ved, måske der er andre, der også kan få noget ud af det her. Når det så er sagt, så i næste
podcast, der tager vi et emne op, som jeg glæder mig sindssygt meget til at snakke om. Vi skal nemlig snakke jalousi. Jalousi. Og det er et stort emne, så vi skal måske specificere lidt. Vi snakker ikke søskende jalousi. Vi snakker ikke jalousi over for økonomisk fremgang for nogle mennesker. Vi snakker jalousi i et forhold. Vi snakker jalousi mellem kærester. Så hvis der endnu nogen... mere. Ja, det er nemlig ret spændende. Og hvis der er nogen derude, der sidder med et spørgsmål, så skal I være velkommen til at fyre os en mail. Det kan I gøre på bfd.pointtaken@gmail.com. Det var bfd.pointtaken@gmail.com. Og hvis I kan se en beskrivelse på det, den platform, I nu engang lytter med på, så står den også der. Og hvis I ikke kan det, hvis det her endelig er kommet på iTunes og Spotify, så kan I nok ikke se det derinde. Men så er det bfd.pointtaken@gmail.com, og vi vil meget gerne høre fra jer. I må meget gerne komme med nogle dilemmaer og tanker og så videre. Vi synes, at det er pisse spændende at høre alting, og hvis I ser det her på YouTube, så husk at subscribe. Hvis I, ja, og alle de andre steder skal I klikke på follow eller stjernen eller hvad fanden der er muligheder for. Bare klik på noget. Ja, klik på et eller andet for fanden, og så følg med, fordi vi håber på, at det her det kan blive til en lang omgang podcasts, hvor anything goes. Vi kan tale om alting, alt mellem himmel og jord. Der er ikke nogen emner, der er for små, der er ikke nogen emner, der er for store. Fordi vi er ikke professionelle, vi er ikke uddannet til... Jo, Gemina, hun er så uddannet pædagog, men ellers så har vi kun vores holdninger, vores følelser og vores tanker at dele med jer. Og det vil vi rigtig, rigtig gerne gøre. Så længe I synes, det er spændende, vil vi gerne fortsætte med at gøre det. Når det er så sagt, så vil jeg gerne sige tak til Luna for at være med. Tak, selv tak. Og tak til Flint for også at være med. Ja, det mangler der bare. Farvel.